Hvad er adfærdsanalyse? Adfærdsanalyse er et af flere perspektiver, som har som ambition at forklare menneskets måde at fungere på. Historisk set kan en trække en linje igennem videnskabelige opdagelser og teorier fra John B. Watson, behaviorisme, og Ivan Pavlov, respondentbetingning, til Edward Thorndike, The Law of Effects, og B.F. Skinner, radikal behaviorisme. Det er altså et fagfelt bestående af grundlæggende filosofiske idéer, teorier, eksperimentel forskning og praktisk brug af principper og teknikker i praktisk arbejde med ulike klientgrupper. Helt grundlæggende kan en sige, at adfærdsanalyse drejer sig om forholdet mellem adfærd og det, som sker før adfærd og efter adfærd. De ulike variabler, som påvirker adfærd, såsom miljøet, konteksten eller mere specifikt ved beskrivelser af stimuli, som har slik påvirkning.